Kære spillere, trænere, klubmedarbejdere og alle, der er en del af vores fantastiske klub. Rigtig godt nytår. Det er en stor ære at stå her foran jer alle på denne særlige dag, hvor vi sammen kan reflektere over det år, der er gået, og rette blikket mod det, der ligger foran os i 2025. 2024 har været et år fuldt med udfordringer, sejre, lærdom og styrke. Vi startede sæsonen af med store forventninger, og jeg er stolt over, hvordan I som spillere, et hold og en klub har taget hver kamp, hver træning og hver beslutning med engagement og dedikation. Hver eneste dag beviser I, hvorfor vi er mere end en klub. Vi er en familie, der står sammen i med- og modgang. Vi har oplevet fantastiske øjeblikke, der bliver husket. For eksempel da vi spillede mod FC København, hvor vi ventede en truende 0-2 tab til 3-2 sejr på hjemmebane foran tusindvis af fans. Den uge, hvor vi trænede som aldrig før og ramte det nøjagtige niveau, vi vidste vi kunne. Og ikke mindst de mange timer, I har investeret i hinanden, på banen og udenfor. Jeres vilje til at arbejde for holdet, hjælpe hinanden og presse jer selv til det yderste, er det, der adskiller os fra andre klubber. Men vi skal også huske at lære af de stunder, hvor vi ikke nåede vores mål. Vi nåede desværre ikke førstepladsen i vores liga. Men hver fejl og hver udfordring har givet os muligheden for at vokse. Og det er netop denne vækst, der gør os klar til 2025. Når vi ser fremad, er der meget, vi kan forvente. Vi står over for en ny sæson med nye mål. Det handler ikke kun om titler, trofæer eller statistikker, selvom vi alle ved, hvor meget det betyder for os at vinde. Det handler om den kultur, vi skaber sammen. Min vision for 2025 er klar. Vi skal være kendt som holdet, der aldrig giver op. Holdet, der træner med disciplin og intensitet, der inspirerer alle omkring os. Holdet, der spiller med hjerte, hoved og ben i fuldstændig balance. Men mest af alt, hvor hver enkelt spiller føler sig værdsat og respekteret. Fordi vi ved, at holdånden er vores stærkeste våben. Til jeres spillere vil jeg sige, husk, at jeres indsats i de små øjeblikke gør den største forskel. Det er de ekstra minutter på banen efter træning. Det er den samtale med en medspiller, der har brug for et skub. Og det er jeres indstilling, når tingene bliver svære, der afgør, hvordan vi som hold klarer os. Til trænerstaben og alle, der arbejder bag kulisserne, der kan ikke takke jer nok. Jeres engagement og passion er det fundament, der bygger på vores succes. Uden jer ville vi ikke kunne nå de højder, vi sigter efter. Og til vores fans, som er klubbens puls. I har ingen vidst, hvad det betyder at støtte uanset resultat. Jeres stemmer, flag og ubetinget opbakning gør os stolte over at repræsentere jer. Lad os derfor gå ind i 2025 med mod, ambition og sammenhold. Vi ved, at vi har evnerne. Vi ved, at vi har hjertet. Nu handler det om at bevise det. For os selv, for hinanden, for alle, der tror på os. Tak for alt, I har givet i 2024. Nu venter en ny kamp, et nyt kapitel, og jeg er klar til at skrive det sammen med jer. Lad os tage denne rejse sammen, skridt for skridt, kamp for kamp. Og måske, bare måske,
bliver 2025 året, vi aldrig glemmer. Godt nytår, alle sammen. Og lad os give alt, hvad vi har i de kommende år. For klubben, for holdet, for hinanden. Jeg har fået af feedback, efter jeg holdt talen foran de 4 klassekammerater der, at jeg snakkede ret hurtigt, og at jeg glemte at holde mellemrum. Så det har jeg prøvet at lægge lidt ekstra fokus på. Og så gav de mig så, de sagde, at det var godt med modtager og afsender, altså det var tydeligt, hvem begge var. Så det er godt.